luften er kold, vinden blæser op, og det begynder at sne. Det er blevet december, og juletiden venter. Gaden er smuk, butikker viser os, at de har været parat til at julen kommer siden sidste sommer. Den bliver tændt, mursten rasler ned, og ilden går ud. Er det julemanden? Han er fed og sjældent en anden. Så jo.